Jeg hedder Dorota Grimbe. Jeg kom til Danmark i december 1972 sammen med mine forældre. Jeg er uddannet farmaceut, har arbejdet hele mit liv, næsten hele mit liv i faget, både i industri og på apoteket. Jeg er 66 år nu, pensioneret, men stadigvæk giver jeg hjælpende hånd på apoteket, og der er behov for det. Og det er der. Om jeg føler mig som dansker, når man har boet næsten 50 år i et land, så er man selvfølgelig en del af dette land. Men mine rødder er stadigvæk i Polen. Og der er sådan et fint billede på Facebook, som viser rødder i rød farve og krone på et træ i hvid farve. Og en del af kronen, det er også Dannebrog. Og det er faktisk, tror jeg, det er det, der er karakteristisk for de fleste mennesker i vores migration. Men hvis jeg skal fortælle, hvornår jeg føler mig som dansker, så er det mest i udlandet, hvor jeg præsenterer det land, hvor jeg kommer fra, og hvor jeg har mit hjem. Og så er der måske nogle sjove ting, hvor jeg føler mig sådan lidt mere dansker, end jeg er. Kvar mit opvækst i Polen. Da nogen spurgte mig engang, om jeg kom fra Sønderjylland, så tænkte jeg, okay, nu er mit danske så godt, så jeg er sønderjyde. Og en anden gang, hvor vi talte i vores frokostpause på apoteket om etniske kolleger, så siger jeg til chefen, ved du hvad, jeg er også etnisk? Nej, du er en af os. Og på den måde, og det kan godt være, det er fordi jeg ser ud, som jeg ser ud, at jeg er dansk, selvom det ikke er tilsigtet. Det vigtigste erfaringer, jeg har gjort mig i Danmark, altså det første, der slog mig, det var, at man bliver bedømt på udseende. Fordi jeg skilte mig ikke ud fra mængden, som folk talte dansk i mig, og det var lidt sjovt. Og jeg kan huske sådan en sjov ting, hvor jeg skulle handle i småbrugsforretning med min dansk-jydiske ven, som lignede altså en jyde. Og så kigger ekspeditrisen på os og kigger på mig og siger, hvad ønsker fruen? Hvorpå jeg taler gebrokken dansk, og han taler flydende dansk, og hun står der og ved ikke, hvad hun skal sige. Lige i begyndelsen, da jeg flyttede på Grønners Kollegie, så var der en ung dansk mand, der havde inviteret mig ud at spise. Og lært af de polske erfaringer, så tog jeg 5 kroner med i lommen til toilet og lignende, og så gik vi ud og spiste. Og efter en god middag, så begyndte han at trække fra og dividere, og til sidst siger du, vi betaler 30-40 kroner hver. Og så kiggede jeg på ham og sagde, hvad var her? På engelsk faktisk. Du har inviteret mig ud, og så ønsker du, at jeg skal betale? Ja, selvfølgelig. Det gør man sådan her. Det gør man altså ikke i Polen. Farvel. Og så forlod jeg lokalet. De sværeste så, erfaringer i Danmark, det var selvfølgelig sproget. Man kom til et land, som og man ikke har forstået i kvæk. Og det er ikke, fordi sproget var svært, altså rent grammatisk. Man udtaler. Og den dag i dag, jeg ved godt, at jeg ikke taler rent dansk, men som sagt før, hvis folk spørger, om jeg kommer fra Sønderjylland eller fra Færøerne, så synes jeg, det er godt. Okay, mit dansk er okay. Men hvis de spørger, om jeg kommer fra Tyskland eller fra Island, så okay. Du bliver aldrig dansker, fordi du kan ikke tale dansk. En anden ting, som jeg har erfaret, ikke på den dårlige måde, det er janteloven. Du skal ikke tro, du er noget. Jeg er blevet opdraget til at kende min værd, og jeg ved præcis, hvad jeg er værd, så der er ikke nogen, der kan komme og fortælle mig, at jeg ikke er nogen. Det er jeg.